Det er simpelthen fantastisk frostklar morgen. Blå himmel, solen den er lige strålet op. Og nu har vi lagt os her på en vold og sat et par lokkrav og lokkeduer ud. Og Indien er meget spændt. Nu er der allerede to rådyr. Vi har fanget to rådyr. Ja. Men der er ikke nogen bukke endnu. Vi skal være helt stille. Ja. Altså,